Fundamentet for uddannelsesportalen Illustrativ Læring er den nyeste viden, som neuroforskningen har frembragt ved undersøgelse af hjernen og hvordan den fungerer i en indlæringsmæssig kontekst. For at kunne forstå princippet bag anvendelsen af illustrationer som et indlæringsmæssigt redskab, er det derfor vigtigt, at man har en forståelse for, hvad indlæring faktisk er for en størrelse. Langt størsteparten af personer, som efterstræber at tilegne sig ny viden, angriber opgaven som et spørgsmål om at regne tingene ud. Forskningen har dog dokumenteret, at indlæring kan mangedobles, hvis den studerende formår at skabe associationer. Det vil med andre ord sige, at al indlæring er et spørgsmål om at skabe forbindelser med noget allerede kendt til det ukendte. I denne sammenhæng definerer vi det ukendte som være det undervisningsmateriale, den studerende ønsker at tilgå. Lidt forenklet kan det udtrykkes sådan, at det er et spørgsmål om at hænge det ukendte op på en allerede eksisterende knage. Og eftersom alle mennesker i større eller mindre udstrækning gør brug af nonverbal tænkning, har vi taget udgangspunkt i et billedsprog, som er tilpasset den enkelte målgruppe, hvorved der på en let og effektiv måde kan skabes relationer mellem bekendte og ukendte. Det er således yderst vigtigt, at formidleren af en akademisk disciplin formår at italesætte emnet, sådan at formidleren og den studerende anvender en præferenceramme, som er kendt stof for begge parter. Det er altså et spørgsmål om at tale samme sprog. Forskningen har vist, at et af de mest effektfulde redskaber til at skabe en fælles præferenceramme er ved hjælp af illustrationer, som tager sit afsæt i den studerendes egen præferenceramme. Her illustreret ved hjælp af en ung teenagers lystige tanker. Som nævnt så er denne tilgang til indlæring det bærende fundament for illustrativ læring. Det er derfor yderst vigtigt, at du ved anvendelsen af vores undervisningsmateriale er opmærksom på de illustrationer, som anvendes i forbindelse med gennemgang af et givent emne, eftersom afbildningen netop er bindeledet mellem det kendte og ukendte stof. Konceptet er blevet udviklet i tæt samarbejde med studerende fra diverse uddannelsesinstitutioner. Vi har blandt andet lavet systemet teste ved at lade en række gymnasieklasser anvende konceptet over 2 semester i fagene innovation samt erhvervsret. De studerende blev ved fagets afslutning eksamineret af ekstern censor, og i denne forbindelse blev der opnået holdt karaktergennemsnit startende fra 9,2 og op til 9,9. Med afsæt i ovennævnte håber vi, du har fået mod til at prøve kræfter med nogle af vores kursusforløb. Rigtig god fornøjelse.